Med en kapacitet til at kunne vaske 12 kilo ad gangen, kan vaskemaskinen her snilt tage hånd om den store families snavsede tøj. En fordel ved at vælge en maskine med en så stor kapacitet betyder færre tøjvaske, og det sparer dig både tid og penge. Den har en indbygget dampfunktion, som kan opfriske dit krøllede tøj på blot 20 minutter. Det er fordelagtigt, hvis du f.eks. ofte bruger skjorter. Dampfunktionen er også rigtig god til at vaske dit tøj ekstra rent, fordi dampen kan trænge ind i fiberne på tøjet og fjerne alt skidt. Hvis vi vælger Steam Allergy, så vil allergiprogrammet ved hjælp af dampen dræbe 99% af alle husstøvmider og bakterier allerede ved 60 grader. Desuden fjernes allergener som pollen og dyrehår. Nu kan du hurtigt komme til bunds i vasketøjskurven. Maskinen her rummer som sagt 12 kilo tøj ad gangen, og det svarer faktisk til 6 komplette sæt sengetøj eller 55 t-shirts. Det betyder også, at du kan vaske store ting som dyner og puder. Ved at vaske mere på én gang, der sparer du selvfølgelig tid. En normal husstand sparer helt op til 100 vaske om året. Den tid kan du bruge på meget andet sjovt. Maskinen måler automatisk vægten af vasketøjet og tilpasser både tid, vand og energiforbruget til maskinens fyldningsgrad. Du vil glæde dig over, at resultatet bliver et perfekt vaskeresultat med minimal slitage hver gang. Og selvfølgelig har LG også taget højde for, at forskellige tekstiler og materialer vaskes bedst på forskellig vis. LG's vaskemaskiner med 6 Motion Direct Drive kan udføre 6 forskellige vaskebevægelser i stedet for blot én som i den gængse vaskemaskine. Det giver dig en optimal ydelse og skånsomhed til de forskellige typer af vasketøj, du har. Motoren er noget af det vigtigste i en vaskemaskine. LG's vaskemaskine har en patenteret løsning, hvor motoren er placeret direkte på tromlen. Det kaldes Direct Drive. Det giver vaskemaskinen en utrolig lang levetid, i det den hverken benytter drivrem eller kulbørster. Desuden er Direct Drive motorens levetid testet til mindst 10 år. Og for at du kan føle dig helt tryg, giver LG naturligvis 10 års garanti på motoren. Big In er udstyret med en banebrydende dæmpningssystem, der i en endnu højere grad minimerer vibrationerne og svingningerne. Maskinen støjer simpelthen mindre, og det kan især mærkes under centrifugeringen. Du kan altså også vaske om natten, uden at det forstyrrer naboerne eller vækker familien. Ved hver vask ophobes der aflejringer og bakterier i tromlen. Det er også derfor, du sikkert har oplevet, at maskinen og tøjet kan komme til at lugte rigtig grimt, selvom det lige er blevet vasket. Vaskemaskiner skal gerne rengøres med jævne mellemrum, og med LG's tromlerengøringsprogram Top Clean vil du være sikker på, at du altid har en ren og lækker tromle klar til vasken. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.